Hej, jeg hedder Martin. Jeg læser nanoscience på 5. år, så jeg er lidt længere henne i forløbet. Jeg skal snart til at finde et speciale, og så går der et år med det. Vi befinder os i Genève på sporvognsnettet. Hvor skal vi hen nu? Det ved jeg ikke. Det er ikke så udbredt igen at være med i studenterforeninger her omkring. Der er en del fra fysikerne, der er sådan astrofysikerne, de tager nogle gange ud og kigger på stjerner. Så er der også, der er sikkert andre, men det er ikke så udbredt som det er i andre lande at være med i noget studierelateret, som ikke er sit fag. Men det er meget brugt i USA, Japan blandt andet. Transforming. Transformer. Det er sådan, vi skal bygge en Tesla-coil, og den skal ligne det der. Her er jeg i dag. Næsten 5 år efter, at jeg startede. Og jeg synes egentlig, at det har været et godt forløb. Jeg var også et år på udveksling i Japan. På Tohoku Daigaku i Sendai. Så hvor jeg var på udveksling i en gruppe, der også lavede noget nanorelateret. Så jeg har været, det har jeg også fået meget ud af, synes jeg. Det vil jeg anbefale, at folk prøver. Kære videodagbog, jeg står i en allé i Genève sted. Prøv at se de træer der. De er for syge. Prøv at se skyggen. Vi har nede i en uge i den såkaldte mellemuge mellem blok 3 og 4. Studierådet på Københavns Universitet for de naturfaglige fag er delt op i 4 blokke af cirka 9 uger hver, hvor man så har 4 typisk kurser per år og typisk 2 kurser per blok. Så alt i alt 8 kurser, men nogen er dobbelt og sådan noget. Det betyder så, at vi har nogle 3 ferier, hvis man kan kalde det, imellem de forskellige blokke. Så det er ret hyggeligt. Fedt, mand. Jeg er ikke ornitolog, men det der er vist forbi. Wow! Du har en rødt fis.